over et år, der har du tid til det. Hej Inger. I over et år, der har du tid til at tælle tælle med. du skal ind til nu? Vil du godt holde de fingre fra mig? Jeg rører ikke dig. Vil du godt holde de fingre fra mig? Jeg rører ikke dig. Hvordan har du det egentlig? Vil du godt holde Jamen, jeg synes, det er en meget tungt, det må jeg sige. Det er jo en venstre tid for Venstre. Skal det være til at overveje din egen situation i politik? Er det så tungt? Vil du ikke tage de 2 kroner til Lars? Nej, tak. Jo. Jeg er førtidspensionist. Han har mere brug for dem, end jeg har. Tag dem nu med ind til Lars. Så sæt strømperne med ind til ham. Så jeg vil gerne sponsorere strømperne for ham. Inger, jeg vil gerne sponsorere Lars. Hvem siger du så gerne som ny formand? Vil du tage dem ind til ham, Inger? Vil du være ellers tak? Jamen Lars har brug for det, ikke dig. Jeg spørger bare, om du vil være sød at tage dem med ind til Lars. Med alt respekt. Jeg skal ind for det her Venstre. Ja, selvfølgelig. Det er derfor, jeg spørger, om du vil være sød at tage dem med ind. Hvor vigtig er en afklaring i dag? Jamen, det er selvfølgelig vigtigt, at vi kommer videre. Altså det der er det helt afgørende for os nu, det er at få ro.